Ja, velkommen til årets sidste ordinære byrådsmøde. Og inden jeg sådan lige går i gang med den officielle del, så skal jeg sige, at baggrunden for, at der løber nogen rundt med et kamera, det er jo, at vi på sidste byrådsmøde aftalte, at vi ville prøve som forsøg at få optaget byrådsmødet, og så vil vi prøve at se, hvilken kvalitet det havde. Og hvis vi er tilfreds med det, kan vi drøfte, om det er således, at vi vil lave en ordning, hvor ved at byrådsmøde bliver optaget, og så vil det blive lagt ud på kommunens hjemmeside, således at folk kan følge med i byrådets arbejde ved hjælp af de tv-optagelser. Så det kommer det an på, hvor dygtige de er, de gutter, der løber rundt her i dag. Men det er baggrunden. Og ellers så skal jeg byde velkommen til tilhører og til pressen, og jeg skal høre, om der er nogle spørgsmål fra salen, inden vi går i gang med dagsordenen. Det lader ikke til at være tilfældet. Så går vi i gang med selve dagsordenen. Og punkt 1, det er ledelsesrapporteringen per den 31. oktober 2011. Og jeg skal lige trække nogle enkelte ting frem. Skal jeg nok spare jer for at tage hele sagsfremstillingen. Men det er således, at der regnes med en samlet overskridelse af driftsresultatet med godt 11 millioner kroner. Og det skyldes, at som I jo tidligere er blevet gjort bekendt med, at vi har skulle tilbagebetale en del, faktisk et temmelig stort beløb, i forhold til beskæftigelsestilskud til forsikrede ledige for 2010. Det er ikke kun Nyborg Kommune, der er ramt af det, det er rigtig mange af landets kommuner. Og derudover så er der mindre indtægter vedrørende tilbagebetaling af ejendomsskatter på grund af ændringer i ejendomsvurderingerne og udskrivningsgrundlaget. En anden væsentlig ting er, at, og specielt her jo i 2011-årene frem, at det ser ud til, at vi overholder servicerammen, så vi ikke får nogen straf af regeringen, hvis de andre kommuner vel og mærke gør det samme. Men jeg skal sige, at forlydenderne fra KL er, at kommunerne holder sig ind under servicerammen under 1. Derudover så er det således, at driftreserven, som var på 5 millioner kroner, den er nu opbrugt, og det betyder, at vi skal holde tungen lige i munden de sidste måneder af året. Så er det således, at der er en mindreindtægt på 2 millioner kroner, vedrørende jo, at Langtvedt Skole ikke er blevet solgt, men bliver brugt til et TTA-projekt. Men det er således, at Renault Fyns bestyrelse har valgt at udbetale det indefrosne beløb fra den tidligere Ørbæk Kommune til Nyborg Kommune på godt 1,8 millioner kroner, eller knap 1,9 millioner kroner. Så det går stort set lige op. Derudover så er det således, at der er nogle af de selvforvaltende områder, som kører lige på grænsen, og der lægges op til, at der virkelig holdes stram snor i resten af året. Ellers vil jeg sige, at der også under punktet er således, at der indgås en leasingaftale på 2 busser, pleje og omsorg, plus i forbindelse med omlægningen af vinterberedskabet, så har det været nødvendigt at lave yderligere investeringer i vintermateriel, og der er også en leasingaftale der. Så det er med i selve punktet og med i selve beslutningsgrundlaget. Så jeg skal høre, om der er nogen, der har nogen kommentar til ledelsesrapporten. Ellers så betragter jeg den plus leasingaftalerne som godkendt. Så er der punkt 2, som er anlægsbevilling. Det er udskiftning af tagbeklædning på beredskabets bygninger og hal 1 i Ullerslev. Det er således, at vi jo har afsat 15,1 millioner kroner i 2012, et ekstraordinært stort beløb til bygningsvedligeholdelse. Heraf er de 460.000 øremærket til udskiftning af tagbeklædningen på beredskabets bygninger, og det er på grund af vandskade og svamp i den indvendige skillevæg. Og derudover så er der afsat 3,6 millioner kroner til vedligeholdelse af idrætsanlæg, og hvoraf de 2 millioner kroner er øremærket til nyt tag på hal 1 i Ullerslev. Der har været afholdt licitation på taget i Ullerslev, og det viser sig så, at det faktisk er blevet 650.000 kroner billigere end det, vi har forudsat. Og de 650.000 kroner er flyttet over i forbindelse med, at der jo var sat 600.000 for lidt af i forbindelse med Langå-cykelstien, således at det er det, der finansierer de manglende 600.000. Og jeg skal høre, om vi kan være med til at frigive de 2 beløb. Jeg skal sige, at der ikke vil afholde licitation på reparationen af taget på beredskabet, men det kommer så efterfølgende. Er det ok?
Så er der punkt 3, det er takster for Avnslev Vandværk 2012. Og som der står i sagsfremstillingen, så er det sådan, at i vores kommune, der er det NFS Vand samt Ørbæk Vandværk, der er omfattet af vandsektorloven, hvor Avnslev Vandværk og kommunens øvrige vandværker ikke er omfattet af denne lov, og dermed ikke er underlagt prisloftet. Og Avnslev Vandværk, de beder os om at godkende en forhøjelse af tilslutningsbidraget fra 22.010 kroner i 11 til 22.859 kroner i 12 for ejendomme inden for byzonen. For ejendom i landområdet, og det vil sige, det er 4 ejendomme på Vibeholmsvej, der ønskes godkendt en forhøjelse af tilslutningsbidraget fra de nuværende 143.000 Og bortset fra priserne på Vibeholmsvej, altså de 4 i landzonen, så svarer prisniveauet for tilslutningsbidraget til prisniveauet for de øvrige vandværker i kommunen. Og det indstilles, at vi godkender dem, og det har vi over både teknik og miljø og økonomiudvalg, som også indstiller til godkendelse. Og jeg skal høre, om det også kan. Det kan vi. Så går vi videre til punkt 4, og det er takster 2012, spildevand, drikkevand, affald, renovation og Klintholm. Og det er en længere sagsfremstilling. Jeg skal forsøge at gøre det så kort som muligt. NFS bestyrelse foreslår, at prisen per kubikmeter hæves fra 32 til 34 kroner, og at abonnementet bibeholdes på 400 kroner per år. Derudover så er det sådan, at tømningsordningen for bundfældningstanke, der anbefales det, at det stiger fra 400 kroner til 470 kroner. Og i forhold til drikkevand, der fastholdes prisen på de 8 kroner per kubikmeter. I forhold til renovation, der er det sådan, at den gennemsnitlige takststigning for en almindelig husstand, den vil være 34 kroner årligt. Og når det ikke er sådan, at taksten for renovation er med i sagsfremstillingen, så er det jo fordi, vi i Nyborg Kommune har flere forskellige former for affaldsordninger. Det kan være et 125 liter stativ lige op til en 300 liter container, og der er forskellige priser, men eksempelvis en 240 liters beholder, den vil komme til at koste 706 kroner og 25 øre i 2012. Men det fremgår alle sammen af bilaget, men det er bare så orientering om, hvorfor det ikke er nævnt. Det er simpelthen fordi, der er så mange forskellige ordninger i vores kommune. Derudover så er det jo sådan, at der er en tvist mellem Odense Kraft Varmeværk og affaldsleverandørerne, og der er indledt en retsafgørelse i forbindelse med det, og taksterne er beregnet ud fra, at vi har ret i, at Odense Kraft Varmeværk ikke kan pålægge affaldsleverandørerne den yderligere omkostning, som de lægger op til. Hvis vi mod det, vi selv tror, og NFS tror, taber den afgørelse, så vil der komme en stigning på taksterne på det tidspunkt, hvor afgørelsen foreligger. Så derfor så vil jeg anmode NFS' bestyrelse om, at der på hjemmesiden fra NFS kommer til at fremgå, at det her det er en takst, som er på baggrund af de her parametre, og skulle det ulykkelige ske, at vi taber den her afgørelse, at så borgerne er klar over, at der så kan komme en takststigning senere på året, således at det ikke kommer som en overraskelse, hvis det er, at tingene udvikler sig i modsat retning af, hvad vi håber og tror på. Så er der det næste, det er, at i forhold til erhvervsaffald, så er der jo nu sket den ændring rent lovgivningsmæssigt, at tidligere indtil den 31.12. er det jo sådan, at erhvervet er pålagt og skal betale en fast afgift til genbrugspladsen. Den ændres således, at man nu skal aktivt tilmelde sig for at komme af med sit affald fra erhverv. Og det betyder så, at der er en anbefaling fra NFS' bestyrelse, der går på, at erhverv fremadrettet kan aflevere deres affald i Nyborg, på Nyborg Genbrugsstation, og det er fordi, der er en vægt, som man betaler efter vægt. Det er rimelig omkostningstungt, hvis der skal etableres vægte både på Ørbæk Genbrugsstation og på Ullerslev Genbrugsstation. Men både teknisk udvalg og NFS' bestyrelse er enige i, at man kigger på den her ordning, når der er gået et stykke tid, for at se, om det volder erhvervet nogle problemer, fordi så er vi selvfølgelig nødt til at kigge på, om vi så stadigvæk skal bibeholde det kun kan afleveres i Nyborg. Ja, det tror jeg var ordene. Albert? Jamen blot lige for at tilføje, at vi har et bestyrelsesmøde på torsdag,
hvor vi har priserne på varmen på dagsordenen og får dem fastsat. Og når det er besluttet, så holder vi et presmøde om alle priserne, der ligger i NFS, og de kommer til at være på vores hjemmeside. Tak. Erik? Jamen, så vil jeg da gerne høre dig med det samme, om der er kommet nogle tilbagemeldinger på den ansøgning, der er sendt til Energitilsynet, som vi besluttede her i september måned. Det kan vi meddele, at det er der ikke, og vi har faktisk også, eller advokaterne har faktisk henvendt sig, dem der har skrevet brev til Energitilsynet, og der er endnu ikke fremkommet noget svar. Og det betyder, at hvis der ikke er fremkommet svar inden bestyrelsesmødet, så har bestyrelsen ikke andre muligheder end at fastsætte taksten, som om der ikke er en prisharmonisering. Men i det tilfælde, eller ikke i det tilfælde, men når afgørelsen kommer fra Energitilsynet, og den, som i hvert fald nogle af os forventer, siger, at der kan prisharmoniseres på fjernvarme, så vil taksterne blive ændret i nedadgående retning igen. Men vi kan jo ikke foruddiskontere en afgørelse, før vi har den, og meget indflydelse har vi i Nyborg, men hvornår og hvor hurtigt Energitilsynet arbejder, det har vi jo ikke den store indflydelse på. Ja, flere kommentarer til det? Ellers regner jeg med, at vi har godkendt taksterne. Godt. Så er der punkt 5. Det er modtagestation Syddanmark. Farligt affald, budget, takster 2012. Som der står i sagsfremstillingen, så er der en trykfejl under administrationsordning, og beløbet for 2011 er 80 kroner per virksomhed, og ikke som anført 82 kroner per virksomhed. Så de ændringer, der er i taksterne for 12 i forhold til 11, det er ud over følgende. Håndterings- og administrationsgebyret stiger fra 28 øre per kilo til 29 øre per kilo, og kvalitetssikring inklusiv transport falder fra 70 øre kilo til 55 øre kilo. Og så er Mosas' årsberetning og årsrapport fra 2010 vedlagt til orientering. Og det har været for Miljø og Teknik og også Økonomiudvalg, som har anbefalet byrådet at sige ja til de her takster også. Og det lader til, at byrådet er enig i det. Så går vi videre til punkt 6, som er tilretning af køreplan 2011 kollektiv trafik. Det er således, at da vi jo skulle lave den nye køreplan, så blev forslag til køreplan sendt ud til alle skoler i forhold til at få høringssvar ind. Vi må desværre konstatere, at der er nogle ting, der er blevet overset fordi der var ikke nogen høringssvar, der gik på det, men man har decentralt overset nogle afgange i forhold til SFO, og derfor så er der nu et forslag om, på baggrund af, at der har været nogle forældrehenvendelser, at der nu bliver sat 3 ekstra afgange ind i forhold til SFO, således der er dækning kl. 7 om morgenen og dækning kl. 16 og kl. 17, hvor det er der har været huller. Derudover så sker der det, at der er 2 afgange, der nedlægges, og det er på baggrund af et meget, meget lavt antal passagerer, og det er jo sådan, at teknisk udvalg har jo en ordning, der hedder, at man laver de her gennemsnitstællinger, og hvis vi er under 5 i gennemsnit per afgang, så mener vi simpelthen ikke, at den ordning eller den afgang er fornuftig. Og derudover så er det således, at telebusordningen i Ørbæk, hvor der i dag kører 4 ruter og dækker Ørbæk-området, den har man siden august måned kigget på, fordi der har været meget, meget lidt søgning til den. Det betyder nu, at Ørbæk-området bliver dækket af 2 telebusafgange. Og derudover er der så en difference rent økonomisk på 90.000 kroner, som indarbejdes i den første ledelsesrapport 2012. Tyre? Ja, jeg synes, det er rigtig dejligt, at vi kan få SFO-børnene hjem nu, hvor de har længere vej i forbindelse med den nye skolestruktur. Jeg kan bare ærge mig over, at det først kommer nu, fordi at da vi havde planlægningsmøde med Fynbus, der nævnte jeg, om ikke vi skulle tage hensyn til SFO-børnene, men fik at vide, at det var der ikke lovmæssig baggrund for, så derfor skulle vi ikke det. Men dejligt, det kommer nu. Ja, Elsa? Ja, men jeg vil også kun tilføje kort, at da det kom op i teknik og miljø her forleden dag, der var det jo tydeligt, at der ikke havde været tale om det tidligere, og der er jo blevet handlet på det, og det er gået rigtig stærkt, og det kan vi kun være meget glade for. Og så skal vi også nævne, at der følges jo op, der evalueres jo løbende, så forhåbentlig holder det nu. Tak. Jeg formoder, der er en trykfejl i P1. Det skal vel være 300.000.
i P1 i indstillingen. De 270, der skal vel så 300. Ja, det er det jo i P 3, er jo rigtigt nok. Men P 1 skal vel være 300. Flere kommentarer? Ellers betragter jeg det som godkendt. Så er der punkt 7. Støjskærm langs motorvej E20 ved Gravhøj og Skabers Husevej i Nyborg. Det er jo en sag, som har været længe undervejs. Faktisk helt tilbage til den forgangne byrådsperiode også. Den korte version er jo, at den tidligere trafikminister Hans Christian Schmidt lavede vi en aftale med ham om, at staten betalte i omegnen af det halve, og Nyborg Kommune betalte den anden halvdel, således at vi kunne få etableret den støjvold i forbindelse med Gravhøjen, hvor vi ikke kunne fortsætte den støjvold, som jo er i gang derude, så vi manglede det hul. Og det er der nu blevet taget beslutning om, og derudover så er det således, at da institutionen Engbo blev besluttet, så var det også således, at det blev besluttet at etablere støjskærm på motorvejsbroen. Det har så vist sig en lille smule mere besværligt end måske lige først forventet, nemlig at det var lidt svært at få den støjvæg til at sætte fast på broen, men det er der også fundet en løsning på i samarbejde med Vejdirektoratet. Og derudover så er der så den problematik, at når der bliver sat væg op på den ene side, så er risikoen for jo, at lyden bliver kastet over på den anden side, og derfor er der de resterende 600.000, de er så øremærket til, at man også kan etablere noget på sydsiden, hvis støjmålingerne viser, at det er der behov for. Så på den vis skulle vi forhåbentlig have løst et problem til gavn og glæde for de mennesker, der bor i Skovparkområdet i forbindelse med støjen fra motorvejen. Thyra? Ja, det er lige en kommentar til den der støjskærm hen over motorvejsbroen og Skabers Husevej. Jeg er temmelig sikker på, at vi får brug for pengene i forhold til at lave en skærm mod syd også. Fordi at jeg bor i et område, og det gjorde den gamle udvalgsformand for teknik og miljø også. Altså når vi forhøjer støjvolden ind til Skovparken, så har vi faktisk sådan en sluse imellem kolonihaverne og skoven op ad bakke, og der bliver lyden simpelthen smidt op i Præstevængen nu. Og jeg er sikker på, at hvis ikke vi får lavet en støjskærm på den der motorvejsbro, så får hele Kokkvarteret, så får de simpelthen kastet støjen. Og de har jo i forvejen motorvejen næsten hele vejen rundt. Så, men det er fint, der bliver lavet en analyse, og så ser vi, hvad den viser. Ja. Kai? Altså når man sådan sidder og kigger lidt det hele fra oven af, og så tænker på den lange historie, der er omkring det her Gravhøj, så er det jo utroligt, at vi overhovedet må køre på motorvejen omkring det. Og når man så igen kigger på, at volden er stille og roligt er stoppet i forhold til den behørige afstand, som Kulturarvsstyrelsen selvfølgelig styrer det efter, så synes jeg, det er egentlig ærgerligt, at vi i det her moderne samfund ikke kan tage de hensyn, det skal. Man kan sige, at man kan have mange flotte ord om, vi skal bevare vores fortid. Men vores fortid, den præges trods alt også af vores nutid. Om det er bedre, fordi man sætter nogle støjskærme op, som man skal gøre meget for at få gjort pæne, eller man skulle have fortsat med selve jordfylden, det er altså et meget polemisk spørgsmål, må jeg sige. Men jeg håber i hvert fald, at det her det snart må få en ende, for jeg synes et eller andet sted, at det er rigtig mange penge at bruge på noget i forhold til det drejer sig om, og så i forhold til, hvad vi ellers skulle have brugt pengene til. Jeg tror nok inden for ældreplejen, at jeg kunne have brugt nogle af pengene også der, hvis det kom dertil. Men lad os nu krydse fingre for, at det her det løser meget af de borgers problemstilling omkring støjen, men jeg synes, det er, hvis man sad på månen og kiggede ned over det, så vil det være et af de her steder, man undrer sig meget over, hvad det er, der foregår i Nyborg Kommune. Tak. Ja, jeg ved ikke, om man på månen vil undre sig over, hvad der foregår i Nyborg Kommune, men nu deltog jeg jo i chancen med Hans Christian Schmidt derude, og hans melding var jo klart, at der var rigtig meget, en minister kunne beslutte, og sådan egenhændigt kunne beslutte, men at tage kampen op med Kulturarvsstyrelsen, der mente han godt nok, at hans kompetencer, så det ville være spild af tid og kræfter, sagde han. Så skal vi ikke sørge for, at vi finder en løsning her i dag, og det var så den, vi fandt. Og jeg er sikker på, at det her det er en løsning, som vil være til gavn for borgerne derude. Om det så ser forkert ud på månen, det ved jeg ikke, men nu løser vi i hvert fald problemet. Hans Henrik? Jamen, det var bare, altså,
det er lidt i tråd med det, Thyre siger, at nu bor hun i Præstevænge. Der er jo flere byrådspolitikere, der bor i det område syd for motorvejen, inklusive undertegnet. Og altså støjen forsvinder jo ikke. Det vil sige til Kai, altså du bor på landet. der er ikke begået til en motorvej, men støjen forsvinder jo ikke. Så et eller andet sted, så er jeg jo glad for, at der er nogle penge til i hvert fald få undersøgt, hvor forsvinder støjen hen, og giver det mening at bruge det på den sydlige del af motorvejen. Så det skal være en kommentar til. Tak. Og så jeg det var Erik. Ja, Hans Henrik, nu skal vi jo ikke handle efter, hvor byrådspolitikere bor, men min bekymring, den går mere på, der er jo sket meget siden Hans Christian Schmidt, han var trafikminister, og har man nogen sikkerhed for, at de 2,5 millioner, de stadigvæk er i puljen? Altså vi hører jo, at de forsvinder denfra. Når der kun er 2.000 kroner tilbage, så er det blandt andet, fordi der er nogen, der er øremærket til Nyborg. Så de er der, og de bliver der. Og det giver du garanti for? Ja, altså jeg kan jo ikke garantere for, hvad Folketinget kan finde på i morgen, men det vi i hvert fald kan garantere, det er, at det forlig, der er indgået omkring trafikpuljen, det står ved magt, fordi det er stort set alle folketingspartier på den her Enhedslisten, tror jeg, der er med det. Så det er jeg overhovedet ikke nervøs for. Så, men jeg ved jo selvfølgelig ikke, om der er nogle spindoktorer, der kunne begynde at blande sig. Det skal jeg ikke gå klog på. Men så holder vi nok. Så ja, men godt. Kan vi godkende dette? Godt. Så er der noget så spændende som punkt 8, der er et nyt regulativ for jordstyring i Nyborg Kommune. Og i 2008, der vedtog byrådet et jordstyringsregulativ i forbindelse med områdeklassificering af byzoner. Og det her regulativ omhandler reglerne for flytning af jord fra disse områder samt fra veje og kortlagte arealer med flere, og er et arbejdsredskab til styring af jordstrømme. Jordstyringsregulativet har ikke tidligere omfattet ren jord. Og i stedet for at lave et helt nyt regulativ, så er det således, at det eksisterende, der bliver der indføjet et afsnit omkring jord, som er affald. Altså der er ikke ændret på, hvordan jord, som er affald i praksis håndteres. Så det er sådan mere eller mindre tekstmæssigt, at der ændres. Derudover så er det således, at det anbefales, at man hæver prisen, som vi bliver opkrævet i forhold til vores ejendomsskat, fra 14 kroner til 15 kroner årligt. Og jeg skal høre, om I kan godkende dette. Det kan I. Så er der punkt 9, og det er forslag til lokalplan nummer 230, ny anvendelse af tidligere skole ved Skabets Husvej, samt forslag til kommuneplan tillæg nummer 3. Og i forbindelse med skolestrukturen, så er der fastlagt en ny anvendelse af Skovparkskolen, der er lukket, og den ændrede anvendelse, den har nødvendiggjort en ny lokalplan, da den eksisterende lokalplan for området alene udlægger området til skoleformål. Og lokalplanens formål, det er at muliggøre en bredere anvendelse af området til offentlige formål i form af undervisning, administration, aktiviteter inden for social- og sundhedsområdet, samt fritids- og idrætsformål. De 2 nordligste bygningsafsnit af den tidligere folkeskole, de nedrives, og de resterende afsnit anvendes af PPR, træningsafdeling og Rævebakskolen. Der indrettes nye adgangsforhold og parkeringsmulighed i den nordlige del af området. Lokalplanen er en del af en samlet helhedsplan for området mellem Strandaleen og Rævebakvej, og den er beskrevet i kommuneplan tillæg nummer 3. Byrådet ønsker, at der åbnes mulighed for opførelse af et antal plejeboliger på arealerne nord for lokalplanområdet, tidligere SFO, Avlsgården og Parkvæsenets Materielgård, og helhedsplanen skal sikre et sammenhængende åbent grønt forløb langs skovbrynen på hele strækningen. Og de økonomiske konsekvenser, de er jo beskrevet og finansieres igennem lokalrokæden, og derudover så indstilles det, at forslaget lokalplan nummer 230 og tillæg nummer 3 til kommuneplan 09 godkendes med henblik på offentlig fremlæggelse. Thyre? Ja, der er overordnet set, så synes Venstre, at kommuneplantillægget er en god og langsigtet plan, hvor man på lidt længere sigt har mulighed for at bygge plejeboliger, når vi engang får brug for det. Samtidig så kunne vi godt tænke os, at man indledte en forespørgsel til regionen om, at man i forbindelse med plejeboligerne, når vi skal til at bygge dem, kunne få opført et hospice, så det kom til at hænge sammen. Med hensyn til lokalplanen, så synes vi jo, altså det er ærgerligt, at der skal nedrives 2 skolebygninger, som de forældre, der ønsker en privatskole i området, godt kunne have brugt. Men i Venstre kan vi jo godt tælle til 90. Nej, i Nyborg, der skal vi kun tælle til 13. Og det bliver vi jo så nødt til at acceptere sådan her tingene. Eller 17.
Jeg ved godt, det er 17, men det er kun nødvendigt med 13. Ja, godt. Jeg skal lige sige, at i øjeblikket er der en dialog med regionen. Jeg skulle have haft møde med Carl Holst i torsdags sammen med Elsa. Desværre måtte Carl Holst melde afbud på grund af andet uopsætteligt i regionen. Så vi er i en løbende dialog med regionen, og jeg vil sige, at det er jo ikke første gang, at Nyborg Kommune foreslår regionen, at der godt kunne ligge et hospice i Nyborg. Indtil videre argumenterer regionen med, at der er et hospice i Odense, der lige etablerer det i Svendborg, og det er det, der er behov for på Fyn, ifølge regionen. Så jeg siger ikke, at det er umuligt, men det er nok en smule af bakke. Ja, vi har jo nogle år til det. Ja. Det kan også være, at der kommer en anden regionsformand, det skal jeg ikke kunne sige. Men ja. Godt. Er vi hermed enige om, at vi lægger det her frem til offentlig høring? Godt. Så er der punkt 10, det er forslaget til lokalplan nummer 228 og nummer 4 for Nyborg Heldagsskole i kommuneplantillæg nummer 4 for Nyborg Heldagsskole i Skellerup. Det er således, at Heldagsskolen jo flytter ud på den tidligere Skellerup skole, og der skal vi også ændre ikke på selve bygningsdelen, men Heldagsskolen har jo et meget stort ønske om at kunne fortsætte med nogle af deres udenomsaktiviteter, og det betyder så, at vi skal ændre på lokalplanen i forhold til det. Og det er fordi, de bruger nogle maskiner, hvad fanden er det nu, de hedder? Bokarts. Og der er blevet lavet støjmålinger på dem, og det er således, at de støjmålinger viser ikke, at der skal laves et egentligt støjbælte, men af mange årsager vil det nok være fornuftigt at lave et plantebælte mellem det område og så ud til det beboelsesområde, der er. Og derudover så er det foreslået, at der afholdes et borgermøde, således at borgerne får mulighed for, og jeg har foreslået forvaltningen, at man får udstyret en af de her maskiner med en støjdæmpning, som er det, der er mulighed, vi kan gøre for meget, meget få penge, således at folk rent faktisk kan høre den støj. Og jeg skal sige, at støjen svarer faktisk til lavere støj end en hypermoderne græsslåmaskine. Så det er altså ikke sådan, så folk skal tro, at det er Formel 1-biler, der kører. Men det får folk mulighed for i området for selv at høre den dag, der er borgermøde, så man kan høre, at det rent faktisk ikke er så voldsomt, som det måske er nogen, der kunne opfatte det. Så jeg skal høre, om man kan tage stilling, eller man er enig i, at vi lægger det ud i høring, og at der afholdes et borgermøde i høringsfasen. Det lader også til, at I kan være med på det. Så er der punkt 11, og det er Andelsboligforeningen Sprogtoften, der anmoder om godkendelse af indførelse af fleksibel udlejning i Sprogtoftens afdeling 1-5 i Nyborg. Og det drejer sig om, det er ca. 420 lejligheder, svarende til 54% af Sprogtoftens samlede boligmasse. Og det, man vil bruge som parameter, det er en fast tilknytning til arbejdsmarkedet, minimum 25 timer ugenligt, seniorer plus 55-årige, nyligt fraskilte op til 1 år efter skilsmisse. Og der gælder fortsat at hver fjerde lejlighed, ledige lejlighed tilbydes Nyborg Kommune til løsning af boligsociale formål. Og det er således, at i henhold til lovgivningen, så kan vi i samarbejde med boligselskaberne lave en sådan ordning, som efter 4 år skal evalueres. Vi har gjort det samme, dog med nogle andre parametre, men vi har også lavet fleksibel udlejningsmulighed for Holmegården, og nu er det så Sprogtoften, der spørger, om man skal sige, at det her er jo også en opfølgning på det, som man forsøger på fra statens side, nemlig at man kraftigt opfordrer kommunerne til, at man i den almene boligmasse sikrer, at der er en bred repræsentation af alle borgertyper, og det er sådan set det, der lægges op til her. Og det har været for i teknik og miljø og økonomiudvalg, og det er anbefalet. Jeg skal høre, om byrådet kan godkende dette. Så vil jeg godt lige under det her punkt, fordi der jo har været en enkelt avisartikel i dag, blot orientere om, at den her ordning jo ikke er trådt i kraft, før byrådet jo for så vidt har godkendt den.
og den sag, der henvises til i avisen i dag, eksisterer jo under den gamle ordning. Og derfor er det jo således, at når beboerklagenævnet har afgjort, at Boligforeningen Sprotoftens afvisning af en beboer, der står højt på en venteliste, ikke kan få en lejlighed, så har beboerklagenævnet med den argumentation, Sprotoften har brugt, sagt, at det er ikke lovmedholdeligt, og at de dermed har pålagt Nyborg Kommune at tage skærpet tilsyn med Sprotoften og sige til Sprotoften, at de beboere her rent faktisk ikke kan afvises, så længe der ikke er den her, og den indtræder jo først, når byrådet har sagt ja. Så det er blot til orientering om den avisartikel, der har været i dag. Det er jo således, at den lovgivning, der gælder frem til den 31.12. i år, hvis Folketinget beslutter noget nyt fra 1.1., så kan det jo ikke hjælpe noget, at vi begynder at agere, som om at den lovgivning er trådt i kraft. Så det er sagens kerne. Så fik I også lige den orientering. Så er der punkt 12, og det er orientering, det er meddelelse fra Motas, at farligt affald fra interessentkommunernes genbrugsstationer skal bortskaffes via Motas. Det er således, at der er 2 kommuner, nemlig Odense Kommune og Nordfyns Kommune, som ikke afleverer farligt affald ved ved hjælp af, eller via Motas. Det er jo således, at der er indgået en aftale, en skriftlig aftale mellem kommunerne, de interessentkommuner, der er i Motas, og derfor er det jo således, som der står her, at der nu er sendt et brev til Odense og Nordfyns Kommuner om at følge det, de faktisk selv har skrevet under på, den aftale, de har lavet. Men sagen slutter nok ikke der, men det må vi jo så se. Søren? Jamen, det er jo en noget spøjs og kompliceret sag, for det er Nordfyns og Odense Kommuner jo ikke engang lever op til deres egen forpligtelse, nemlig at Motas skal varetage deres farlige affald. Det står i selskabets vedtægter, paragraf 2, stykke 2, at selskabet varetager for samtlige interessentkommuner de opgaver, der påhviler kommunerne i henhold til den enhver tidværende lovgivning om farligt affald med tilhørende bekendtgørelser, cirkulære med videre. Altså, de er selv gået med i samarbejdet i sin tid. Nu leverer de bare ikke noget affald. Det går jo ud over vi andre kommuner. Vi har godt nok lige kunne sætte, eller nægte til, at taksten blev sat ned for lidt siden, men havde de været med til at bære de samtlige omkostninger, så havde vi kunne have haft taksten endnu længere ned. Så der er ingen tvivl om, at det bliver da spændende at se, når man nu engang har lavet en musketer og alle de 15 kommuner om, at man skulle stå sammen om det her, og så er der 2, der bryder ud. Så det er helt sikkert ikke det sidste, vi har hørt i denne sag. Tak. Godt, det var til orientering. Så går vi videre til punkt 13, som er orientering om arbejds- og sociale klausuler, som jo er afstedkommet af, at på forrige økonomiudvalgsmøde, hvor der blev orienteret, eller sådan set blev besluttet, at vi jo overgår til et nyt økonomisystem, og der blev der så stillet spørgsmål ved, om der var blevet anvendt de vedtagne arbejdsklausuler ved den indgåelse af den kontrakt. Og som I kan se i konklusionen, så er det ikke, det var simpelthen en forglemmelse, men det er indskrevet i kontrakten efterfølgende. Og derudover så er det sådan set præciseret, hvad det er, byrådet har besluttet omkring det her, således at alle nu er velinformeret om, hvad det er, beslutningen rent faktisk går ud på. Vibeke? Ja, tak for orienteringen. Jeg tror, at vi alle 25 her kan være enige om, at de unges uddannelse og fremtid er rigtig vigtig, specielt når man ser sådan på aldersgennemsnittet rundt her, og den snarligt forestående pensionering. Så jeg vil gerne opfordre til, at vi tager det her rigtig, rigtig alvorligt. Jeg er meget klar over, hvad det er for nogle rammer, vi har at operere indenfor, og at vi ikke kan stille krav ud over arbejder, som strækker sig over en læreperiode. Men jeg synes også, at vi skal have det i vores opmærksomhed og tale med vores leverandører om, at de også er med til at løfte en social opgave her, og vi også kan tilbyde dem den assistance, som der måske kunne være i at sige, at vi gerne vil indgå i kombinationslærepladser eventuelt. Og så hjælpe hinanden med at huske på, at det her det faktisk er et rigtig, rigtig vigtigt område, og drøfte det jævnligt også. Så tak for orienteringen.
Tak. Og Thomas? Ja, det er i forlængelse af hvad Vibeke siger, det samme drejer sig om samme emne, kan man sige. Altså, det der sådan set jo er begrædeligt, kan man sige, i den her fremstilling, det er de 2 sætninger, hvor der står, at Nyborg Kommune har ikke mange udbud, der er en størrelse, der berettiger til at stille krav om praktikpladser, elevpladser og lærlingepladser. Det fremgår jo også klart af fremstillingen her, at der er en række forskellige begrænsninger i, hvordan vi faktisk kan gøre det her, som hver for sig kan virke velbegrundet, og som sikkert også er det, fordi der skal jo være en nogenlunde lige behandling af store firmaer og små firmaer, den slags, det er bare en begrænsning, der er. Men det er jo fuldstændig rigtigt, som Vibeke siger, at vi skal altså have fokus på det her, særligt i forhold til lærlingepladser. Om lidt skal vi formentlig beslutte at nedsætte et uddannelsesråd, som har til opgave at løfte ungdomsuddannelsesniveauet. Og hvis man skulle pege på en eneste ting, der kunne løfte et af de største problemer på det felt, så var det at skabe flere praktikpladser. Og derfor er det selvfølgelig ærgerligt, at der er alle de begrænsninger og restriktioner omkring de her ting. Men omvendt synes jeg, at det vi så fremadrettet må gøre, det er at være så kreative som muligt, eller samarbejde på tværs af både kommunen og håndværksfirmaer og de faglige organisationer osv., og få sat en samtale i gang om, hvordan kan man så rent faktisk samarbejde om at få skabt for eksempel volumen nok til, at vi kan få skabt nogle flere praktikpladser. Fordi meget skal gøres fra regeringens side af, der er også nogle tiltag i værk, men vi må gøre alt, hvad vi kan her kommunalt også. Jeg håber, at Uddannelsesrådet også vil være et forum, hvor vi faktisk vil kunne løfte nogle af de her ting i, når det nu ikke kan lade sig gøre i meget stort omfang at lave praktikpladser på den her måde. Tak. Ja, tak. Og Jesper? Ja, tak. Jamen, jeg kan jo lægge mig helt i slipstrømmen af formændene for beskæftigelses- og skoleaftilbudsudvalget ved at sige, at det her det er så ufattelig vigtigt. Og det er især noget, som vi socialdemokrater, at det ligger tungt på sinde for os, at vi får gjort noget ved det område her, at vi får det løftet. Først og fremmest fordi vi kan se, at det virker. At for de mennesker, som lever på kanten af det danske arbejdsmarked, som har været i jobprøvning, som har været i flexjob, og som kommer ud i private virksomheder, i offentlige institutioner, der kan vi jo se, at det har en kolossal effekt, at rigtig mange af dem rent faktisk får en mere permanent tilknytning til arbejdsmarkedet. Så det virker. Men især det, som de 2 forrige talere også har været inde på, det her med de unge uden lærepladser, det er måske det aller vigtigste. Vi står lige nu med 10.000 unge, som ikke kan få en lære- eller praktikplads, og dermed ikke kan færdiggøre deres uddannelse. Nogle af de her unge starter på en anden eller på en tredje uddannelse, i håb om det at finde en praktikplads. Og jeg kan godt forstå, at når man er på sin tredje, og man stadigvæk ikke kan finde nogen, så er det svært at holde gejsten op for at starte på en fjerde. Det, som måske er mest bemærkelsesværdigt, det er, at den aktør, som på landsplan råber højst om det her, det er Dansk Industri. Det er dem, som har regnet ud, at vi i løbet af forrige år kommer til at mangle 10.000 af faglærte unge i Danmark til at tage de her pladser, når de ældre og de store årgange går på pension. Og vi skal af hensyn til vores økonomi, af hensyn til vores unge, vi skal have løftet den opgave meget bedre, end vi gør i dag. Og det er rigtigt, vi i Nyborg Kommune kan ikke løfte det hele, men vi kan gøre vores del. Når vi gik ud og spurgte virksomhederne i 2006, hvorfor de ikke tog lærlinge ind, så sagde de, det har vi alt for travlt til. Og da vi spurgte dem igen i 2008, sagde de, jamen det har vi alt for lidt at lave til. Og et eller andet tidspunkt indimellem må der have været et hul, men jeg har aldrig opdaget det. Og det er jo ikke for at sige, at det er virksomhedernes skyld, at der er nogen, som gør det dårligt, men vi må bare konstatere, at det er de unge, som bliver aben, der sorterer rundt i det her system og aldrig får den lærlingplads, de har brug for. Og det er jo i alles interesse, at vi får gjort noget ved det her. Så når vi nu skal til at konkurrenceudsætte nogle af vores områder her i Nyborg Kommune, jævnfør vores budgetaftale, så håber vi i hvert fald fra Socialdemokraternes side, at vi gør meget ud af, at hvis der er virksomheder, der skal overtage nogle kommunale opgaver, at de så også overtager de sociale forpligtelser, der hører med, ikke mindst at tilbyde unge mennesker lærepraktikpladser. Tak. Ja tak. Carsten? Det, jeg synes, der har været rigtig dejligt i den her henseende, det er, at Nyborg Kommune har faktisk været en af de gangsættende i forbindelse med at lave de sociale klausuler. Og man hører sådan rundt omkring nogle andre kommuner, der er interesseret i at følge op på det, og sådan spørge ind til det. Og det, som man spørger i forhold til værktøjerne, det er, at det, der er pragtfuldt at se,
det er, hvis vi kigger på finanslovsaftalen for 2012, så er det en enig, altså både regeringen og samtlige partier, der står sammen om, at de skriver sådan set sociale klausuler ind i finansloven, hvor de skriver sociale klausuler som praktikpladser i offentlig udbud kan bidrage til at tilbringe flere praktikpladser. Så der er jo værktøjerne sådan set på landsplan bygget op, og så giver det simpelthen kommuner mulighed for at få nogle flere praktikpladser. Så vil jeg sige til dem, så er det jo bare om at komme i gang, og så bare følge Nyborgs eksempel. Tak. Tyr. Ja, der skal ikke have tvivl om, at Venstre synes også, det er vigtigt, at alle unge de får en uddannelse, hvad de nu kan være gode til. Men i modsætning til Thomas, så synes jeg måske, det er godt, at der er lidt begrænsninger i, for vi kan jo risikere, at mindre firmaer, de knækker halsen, hvis vi tvinger dem til at ansætte nogle mennesker, som de dybest set ikke har råd til. Og så er vi lige vidt, for så taber vi arbejdspladser, i stedet for at vinde arbejdspladser. Så det er vigtigt med en dialog på det område her, så man kan få virksomhederne til at forstå vigtigheden, og at vi omvendt også forstår, hvis der er nogle virksomheder, der simpelthen ikke kan bære de her ting. Så jeg synes, det er fint, at der er lidt begrænsninger på, både hvor mange der skal være ansat, og i hvor lang en periode de skal tage ekstraordinært personale ind. Tak, Thomas. Jeg vil bare lige kort nævne, at det var sådan set præcis det, jeg sagde. Jeg synes bare, det er ærgerligt set i forhold til effekten. Vi vil sådan set gerne have nogle flere praktikpladser, og derfor efterspørger jeg sådan set også, andre muligheder for at få løst de begrænsninger. Men nogle af de begrænsninger, som jeg siger, giver desværre kan man sige, fuldkommen mening. Og så skal vi bare overkomme de begrænsninger i fællesskab, måske igennem samarbejder mellem flere virksomheder, måske i samarbejder mellem kommuner og virksomheder, sådan at vi kan finde de løsninger, der gør, at det her kan lade sig gøre, sådan at alle kan leve med det, og sådan at ved en fælles indsats, sådan at de unge faktisk kan få nogle flere praktikpladser, for det er simpelthen så vigtigt. Jesper? Og bare for at supplere Thomas, så er der jo også blevet lempet på lovgivningen, sådan at det for eksempel, som Vibeke også tidligere sagde, i dag er muligt at tilbyde kombinationsordninger, hvor en lille håndværksmester, som måske kun er sig selv eller har nogle få ansatte, har mulighed for at tage en elev i en del af den her elevtid. Og det her, hvor vi som Nyborg Kommune kan jo gå ind og være hjælpsomme ved at meddele de her håndværkere, at der faktisk findes nogle nye muligheder, som ikke fandtes tidligere, så vi får udbredt kendskabet til det. Og så kan det jo være, at der er 2-3 små mestre, der går sammen om at tage en lærling. Og så har vi jo fået noget, som vi ikke havde fået, hvis de hver især bare havde sagt nej til en hel læretid. Ja, tak. Hvis der ikke er flere kommentarer, så tager vi det til efterretning. Så er der punkt 14. Det er etablering af uddannelsesråd for Nyborg Kommune. Og det er jo således, at i forbindelse med den politiske aftale for budget 2012-15, der er forligspartierne enige om at prioritere en indsats for, at flere unge gennemfører en ungdomsuddannelse. Og rapportens 11 forslag søges derfor i videst muligt omfang gennemført inden for de eksisterende budgetmæssige rammer, og for at sikre fortsat politisk fokus og for at inddrage relevante eksterne samarbejdspartnere, etableres et uddannelsesråd i form af et paragraf 17 stykke 4-udvalg, og uddannelsesrådet har reference til skole- og dagtilbudsudvalget. Og uddannelsesrådet det skal nedsættes af byrådet, og i det følgende der præsenteres et forslag til kommissionen for rådet og et forslag til sammensætning. Og jeg skal ikke gennemgå kommissoriet, men blot sige, at det er jo det, at alle byrådets partier har været enige om, at der skal være yderligere fokus på det og få flere igennem en ungdomsuddannelse. Jeg er sikker på, at det her i hvert fald vil gavne det arbejde og den fokus, som vi nødvendigvis skal have på det her område. Nyborg Kommune er i samme situation som stort set alle de fynske kommuner, nemlig at alt for få af vores unge mennesker rent faktisk gennemfører en ungdomsuddannelse. Vibeke? Ja, man mærker tydeligt, at det er ved at være jul. Således er etableringen af det her uddannelsesråd, eller forslag om det, et længe nær ønske, fra min side i hvert fald. Allerede i sidste periode drøftede jeg med et overraskende progressivt daværende medlem af Venstres gruppe muligheden for at arbejde målrettet med et råd for de unge. Og baggrunden var, at vi fik øje på, at det arbejdet omkring de unge faktisk var etableret i flere forskellige udvalg. Det var fint nok, og det er ikke således, at opgaven ikke blev varetaget, men en gang imellem
drøftede vi på daværende tidspunkt, at det kan jo godt være, at man mister en lille smule overblikket, når tingene kører i forskellige forvaltningsområder. Så vi har gennem det sidste års tid i skoledagtilbudsudvalget og i beskæftigelsesudvalget arbejdet på og haft fælles møder i forhold til at få nedsat det her paragraf 17 stykke 4-udvalg. Så jeg vil meget anbefale, at man godkender den indstilling, der ligger. Tak. Jesper? Ja, tak. Jeg har sagt det før, jeg vil gerne sige det igen. Det er svært at overvurdere betydningen af, hvor vigtigt det er, at vi får nogle flere unge til at gennemføre en ungdomsuddannelse. Og det er måske den allervigtigste opgave, vi overhovedet har som kommunalpolitikere, at sørge for, at vi får løftet det her. Jeg har jo virkelig skrevet nærmest den samme indlæg, som vi kender med, at nogle gange så skal idéer modnes, før de ligesom slår til. Tilbage i 2007, i den tidligere periode, der fremlagde jeg på vegne af Socialdemokraterne et forslag til en ungdomsuddannelsespolitik under overskriften Alle skal med. Fordi det er det, vi tror på. Og da jeg præsenterede det i daværende udvalg, hvor det blandt andet var ideen om, at vi skulle have sådan et uddannelsesråd eller et uddannelsesudvalg, så var der ikke så meget stemning for det dengang. Jeg er glad for, at stemningen nu er vendt, og at vi er enige om, at det her faktisk er rigtig vigtigt. Fordi vi kan se, at når vi politisk sætter fokus på et område, når vi drejer vores embedsværk, vores skoler, hele vores organisation til at sige, at det her, det synes vi er enormt vigtigt, det vil vi gerne rykke, så sker der jo heldigvis også det lykkelige, at så rykker vi faktisk ofte noget på det. Forleden dag, da vi havde udvalgsmøde, hvor vi blandt andet havde besøg af lederen af vores lokale 10. klassecenter, der kunne han jo overbringe os den meget glædelige statistik, at Nyborgs unge nu faktisk ligger i toppen i Syddanmark i forhold til at gennemføre en ungdomsuddannelse. Så det nytter at have fokus på de her ting. Og det er derfor mine forhåbninger til det her uddannelsesråd, det er meget, meget store. Det er ikke sådan, at bare fordi det nu kører meget godt, at vi så skal læne os tilbage og sige, at det går nok. Vi skal fortsat have et knivskarpt fokus på det her. Og som man siger på nydansk, the sky's the limit. Vi skal blive ved med at presse på og presse på og presse på, så flere og flere får en ungdomsuddannelse. Så vi holder i Socialdemokraterne stadigvæk meget stærkt fast på 95% målsætning, og hvis det lykkelige skulle ske, at vi når det en dag, jamen, så hæver vi også bare den en gang til. Tak. Ja, tak. Kai? Ja, det er jo meget svært at være uenig med Jesper. Vi kommer jo hele verden rundt, men vi vil også her fra Venstre sige, at vi er selvfølgelig meget tilfredse med at have fokus på området, fordi det er vores fremtid. Men jeg vil bare give et godt råd til det meget store udvalg, der er. Så vidt jeg kan tælle, så er der cirka 19 med, og det er selvfølgelig flot, at alle skal repræsenteres. Men jeg vil da bare opfordre til de politikere, der nu skal være med i det, prøv måske knap at have så lang taletid, eller nu dem, der ser i udvalget, og komme med deres meninger. Så tror jeg, vi kan høste nogle ting. Tak. Godt. Jo, men Jesper, han var jo lidt beskeden, så han var bare her rundt i verden. Der var andre, der var på munden. Ja, tak. Så er vi ved at være ved jul. Ja, og det, der er anbefalet... Ja, undskyld. Thomas? Bare en lille kommentar. Det ligger jo i kortene her, at jeg skal være formand for det udvalg. Det vil jeg glæde mig rigtig meget til. Ikke mindst, når man hører ambitionsniveauet her. Det får der også ansvar til at tynge på skuldrene, men det gør det jo i forvejen, så det går nok. Det jeg vil sige omkring det er, at min forhåbning til det udvalg, det er, at det i høj grad jo bliver noget helt andet end de udvalg, vi normalt arbejder i her i byrådet. Det skal jo ikke bare være et andet udvalg. Det skal selvfølgelig være et udvalg, der gør brug af de kompetencer, som vi inddrager på tværs af hele det her område. Og så skal det være et udvalg, efter min opfattelse, som leverer helt konkrete løsningsforslag i idéer og idéer til beslutning ind i det politiske system. Det skal simpelthen være hovedfokus. Og det vil sige, at min opfordring til det udvalg skal lyde med det samme. Her er I ikke primært som repræsentanter for et eller andet eller for nogen. Her er I som følge af jeres erfaringer og jeres gode idéer og gør et seriøst og hårdt stykke arbejde. Og den største opgave som politiker og som jeg vil få, det vil være at facilitere den proces. Tak. Ja, tak. Det, der ligger i indstillingen, det er, at vi både godkender kommissoriet, og vi også godkender sammensætningen, og at de 4 politikere, der repræsenterer byrådet, er henholdsvis formanden for skoledagtilbudsudvalget, formanden for beskæftigelsesudvalget, og så er det formanden for erhvervsudvalget, og så er det Anja Kongsdal fra Venstre. Kan byrådet godkende dette? Godt.
Så er der punkt 15, og det er styrelsesvedtægt for ungdomsskolens bestyrelse. Det er jo således, at Nyborg Kommune, vi overtager driften af CSV's Nyborg-afdeling her den 1.1.2012. Og det betyder jo, at CSV organisatorisk nu hører med i Nyborg Kommune. Og det betyder også, at det, der ligger som forslag, det er, at CSV lægges under den kommunale ungdomsskole. Og det betyder så, at vi skal ændre styrelsesvedtægten for ungdomsskolen. Og den ændring, der sker i styrelsesvedtægten, er sådan set omkring bestyrelsen og bestyrelsens sammensætning. Det, der lægges op til, det er, at der fortsat er en ungdomsskolebestyrelse på 11 medlemmer, men at der derudover oprettes en brugerbestyrelse på CSV, hvor der også er 2 udpegede politikere, plus 2 medlemmer udpeget af de handicappedes organisationer, 2 medarbejderrepræsentanter, hvoraf den ene skal være lærer, og så en elevrepræsentant. Og derudover så er det også sådan, at det har været sendt i høring til handicaporganisationer og til CSV's bestyrelse, og det er således, at begge har udtalt sig positivt i forhold til konstruktionen. Vibeke? Ja, som formand for Nyborg Ungdomsskole vil jeg gerne sige, at vi glæder os rigtig meget, både bestyrelsen og i ledelsen, til at skulle varetage den her nye opgavefunktion. Det bliver rigtig, rigtig spændende, og konstruktionen med at lave en brugergruppe er rigtig fin, og ja, vi er også enige om faktisk, at det her forslag til bestyrelsens sammensætning er fin i forhold til, som det også var på tale før på et andet punkt, ikke at lave en alt for stor bestyrelse, men også få en, der er funktionsdygtig. Så jeg vil gerne med disse ord anbefale det samlede byråd at stemme for det her forslag. Tak. Og så er det således, at der jo i dag er udpeget 2 bestyrelsesmedlemmer fra byrådet, nemlig Vibeke, som er formand for ungdomsskolebestyrelsen, og så er det Anja fra Venstre. Og jeg vil gerne anbefale til byrådet, at det er de 2, der fortsætter i ungdomsskolens bestyrelse, og derved også bliver bestyrelsesrepræsentanter i brugerbestyrelsen. Kan vi være enige om det? Godt. Så er der punkt 16, som er kvalitetsrapport for folkeskolen 2010-2011. Der er en meget lang sagsfremstilling, men det, jeg skal gøre det kort, og så får formanden ordet, det er, at der er indkommet høringssvar fra skolebestyrelsen på Birk Hovedskolen, på Danehofskolen, på Firkloverskolen og på Nyborg Heldagsskole, samt skolebestyrelsen og medudvalget på Vibeskolen, og derudover har Rævebakkeskolen udtrykt deres ønsker i en mail, og det er med som notat. Høringssvaren giver generelt udtryk for, at kvalitetsrapporten tages til efterretning, dog med følgende bemærkninger. Og dem skal jeg ikke trætte jer med, men blot gøre opmærksom på, at vores skoleafdeling jo har indskrevet, hvordan man agter og agerer i forhold til de høringssvar, der er kommet. Men har formanden nogen yderligere kommentarer til kvalitetsrapporten? Thomas? Ja, jeg vil bare nævne, at det her det er jo en kvalitetsrapport, som adskiller sig lidt, både fra dem, der har været, og dem, der kommer, fordi vi har søgt om at få en undtagelse fra den fulde model, og det skyldes jo selvfølgelig, at vi har gennemført en skolestrukturbeslutning, som har betydet, at det havde ikke rigtig givet mening at lave den fulde kvalitetsmodel eller kvalitetsrapport på skoler, som ikke skulle eksistere efter sommerferien. Men jeg synes stadigvæk, at det er en rigtig nyttig og brugbar kvalitetsrapport, og vil kun pege på nogle enkelte ting, som i hvert fald er glædelige. Det er glædeligt at se, at fraværet, elevfraværet, det ulovlige elevfravær er faldende, og det fremgår også, at noget af det kan skyldes den øgede brug af undervisningsassistenter, og i øvrigt også det her tiltag, vi har haft med Oplille Hans. Derudover er det rigtig glædeligt at se, at jeg synes allerede, at vi kan se konturerne af den virkelig seriøse indsats, Nyborg Kommune gør på hele inklusionsaspektet. Altså det her med at skabe læringsmiljøer, som faktisk kan rumme rigtig mange slags elever, og ikke kun et meget smalt normalområde.
Jeg synes faktisk, det er vigtigt at sige, at selvom inklusion det sådan er blevet lidt et trylleord, så her i Nyborg, der mener vi det faktisk alvorligt i Nyborg Kommune. Vi har fået midler til en skole-hjem-vejleder, som også er en form for inklusion. Det er en skole-hjem-vejleder, der har et projekt kørende på Birk-Hovedskolen, hvor man vil prøve at gøre skole-hjem-samarbejdet for tosproget bedre. Det er også en form for inklusion. Og så har vi altså de her videnscenter, som vi har fået etableret, og vi har givet flere midler til vi har haft et langt, hvad skal man sige, også støttet forsøg med undervisningsassistenter, som vi nu også fortsætter. Udover det, så har vi faktisk også et projekt, et forskningsprojekt, som handler om inklusionsledelse, og det får altså lov til at fortsætte, selvom jeg til min store frygt så, at de ellers havde overvejet at nedlægge det center, der stod for det, men vi har fået forsikring om, at det fortsætter. Så Thyra fik jo ret i, at man også godt kan være skeptisk over for de tiltag, som en ny regering foretager, som hun har belært mig om en gang. Tak for det, Thyra. Men udover de her ting med inklusion og at fraværet er faldende, så vil jeg også pege på, at der også på fagligheden fortsat sker rigtig meget på Nyborg, på skolerne i Nyborg Kommune. Der har været fokus på cooperative learning, og der har været fokus på IT, hele IT-delen, som jo også er rigtig vigtig at få med. Så fremadrettet så vil det blive rigtig spændende at få koblet de her kvalitetsrapporter meget tæt til den skolepolitik, vi nu skal have op og køre. Så det var de bemærkninger. Ellers anbefaler jeg meget varmt. Ja, tak. Og Jesper? Ja, tak. Nu har vi jo haft de her kvalitetsrapporter nogle gange, og det er begyndt at blive et redskab, som jeg tror både vi i udvalget og skolerne er blevet mere fortrolige med at bruge. Og det er blevet et rigtig godt redskab til dialog mellem det politiske niveau og skolerne omkring det her med, hvordan sikrer vi kvaliteten i folkeskolen. Og jeg skal ikke ramse alle de udmærkede ting, som formanden nævnte op, andet end at sige, at vi jo igen her kan se, at når vi sætter et fokus på noget som politikere og som medarbejdere, at så rykker vi også på det. Så det er jo virkelig meget opmuntrende. Og hvordan er så kvaliteten på vores folkeskole? Jeg synes, når vi læser det her igennem, og vi ser på de tilbagemeldinger, vi får, at vi har en god folkeskole i Nyborg Kommune, som vi kan være stolte af, men vi kan selvfølgelig altid også her gøre det bedre. Noget af det, som jeg har hæftet mig ved, som ikke er så positivt, er, at jeg kan se, at vi fortsat har svært ved at fastholde, at de lærere, der underviser i fagene, de skal også være linjefagsuddannet i de fag. Og det er noget af det, vi bliver nødt til fremadrettet at have et fokus på, at lærernes faglighed, det er altså et af de allervigtigste forudsætninger for, at vores elever de får det optimale udbytte af den undervisning, vi tilbyder. Samtidig så står der jo sådan en kommende skolepolitik og tigger ude i horisonten, og den tror jeg kommer til at spille en stor rolle i forhold til de her fremtidige kvalitetsrapporter. Det, der er lagt op til skolepolitikken, er jo, at vi skal have fastlagt nogle meget konkrete, meget operationelle mål med, at det vi ønsker at opnå i vores folkeskole her i Nyborg Kommune. Og der tror jeg, at netop de her kvalitetsrapporter kan blive et rigtig vigtigt redskab i den dialog frem og tilbage med, hvordan går det så med at opnå de her mål, vi har sat os. Så jeg kan også kun anbefale den over for byrådet. Ja, tak. Og Anja? Ja, jeg vælger at gøre det kort. Jeg er jo nok en af de her eneste, der sidder her, som egentlig har været med, da kvalitetsrapporterne startede. På den anden side, jeg har været med til at sidde og diskutere det ude i skolebestyrelserne, og jeg må blankt erkende, at jeg glæder mig rigtig meget over, at man fra skolebestyrelserne arbejder med som en positiv ting, og ikke at man er så negativ, som man egentlig var fra starten af. Så det synes jeg, at vores skolebestyrelser skal have ros for. Tak. Og med disse ord så... Jamen, der er også ros til rapporten herfra. Jeg har dog lige et enkelt opmærksomhedspunkt, og det er, at der står på en side, i samtaler med lærere kan man fortsætte med frustrationer over ustabiliteten i netværksforbindelserne og irritationer over, hvor lang tid det tager at logge på. Jeg vil sige, det er en af de ting, jeg virkelig håber, at udvalget vil gøre en indsats i samarbejde med forvaltningen, så vi får det IT op og køre optimalt. For det er noget af det, vi hører ude i byen, at det virker altså ikke altid godt. Tak. Ja, tak. Den opfordring giver videre. Og ellers så betragter jeg det som værende godkendt. Så er der punkt 17, og det er ændringer af takst i caféerne.
Og på baggrund af en regnefejl, så er det således, at da vi vedtog budget 2012, så blev prisen sat til 45 kroner for en hoved- og en biret. Men skal køkkenets budget hænge sammen, så er vi altså nødt til at sige, at det er 48 kroner. Og regnefejlen består blandt andet i, at de nye forbrugsafgifter ikke er regnet rigtigt ind. Og det hjælper jo ikke så meget, hvis vi sidder med den viden og siger, at det går nok, fordi det gør det ikke. Så vil I sådan set bare sidde med en problemstilling om nogle måneder, hvor jeg vil bede byrådet om at skal finde en tilsvarende besparelse. Så vi kan sådan set lige så godt tage fat i omkring Nældens Rode allerede nu. Carsten? Ja, men jeg vil så sige, det er så en indstilling, jeg som sagt tager til efterretning, men det, som jeg ikke er glad for det er jo nok, mange ældre har jo sat sig ned og regnet med, at de vil køre med et budget, der hedder 45, og så lige pludselig så ender det på 48. Og når vi egentlig kigger på sådan noget som pristalsloftet, som vi blandt andet var med til at indføre, så med prisregulering betyder det sådan set, at man kommer op på en prisloft, der hedder 47 kroner, så man går sådan set 1 krone over det prisloft, som er sat for 2012. Så vi tager det til efterretning, men ikke så glad for signalet, fordi der er mange ældre i dag, så selvom man sidder og tænker, at det er et par kroner, det kan faktisk betyde rigtig meget for en folkepensionist. Blot lige for det ikke bliver den store forvirring, så er det jo i caféerne. Det er jo ikke det mad, der kommer hjem. Og jeg vil lige sige, at dem, der på nuværende tidspunkt skulle kende prisen, de skal være inde og kigge i vores budget, for ellers så er det sådan set ikke nogen steder, det er fremgået endnu. Så hvor mange der har lavet beregninger, det skal jeg ikke kunne sige, Carsten, men vi er jo bare nødt til at sige, at når udgifterne ikke står mål med indtægterne, så er vi som ansvarlige politikere nødt til at rette ind efter det. Og så vil jeg sige, at det er på caféerne, altså dem, der tager ned på caféerne og spiser, det er der prisen stiger. Kan vi med disse ord godkende det? Godt. Så er der punkt 18, og det er kommunalpolitisk topmøde, også det, der i gamle dage hed KL's delegeretmøde. Og det er således, at på baggrund af vores befolkningsstørrelse, så har vi 4 delegerede, og traditionen tro, så er det sådan, at vi deler det sådan, at den ene side af salen stiller med 2 delegerede, og den anden side af salen stiller med 2 delegerede. Og det forslag, der er, som anbefales af økonomiudvalget, det er, at det er Elsa, der repræsenterer SF, og det er Søren Svendsen, der repræsenterer Venstre, og det er Carsten Kust, der repræsenterer Dansk Folkeparti, og det er undertegnet, der repræsenterer Socialdemokraterne. Det er de 4 delegerede. Derudover så er det jo sådan, at hvis det i øvrigt er inden for rimelighederne af antal, så er andre byrådsmedlemmer jo hjertelig velkommen til at tage med som deltager på KL's topmøde, og I skal tilmelde jer til Mette Rahbek senest fredag den 6. januar. Det er fredagen lige umiddelbart efter jul. Ja, så det er jo også efter jul. Så. Ja, godt. Så er der under meddelelser, skal jeg lige sige til jer, at på baggrund af, at vi holder byrådsmøde sådan forholdsvis tidligt i december, i hvert fald i forhold til så mange andre kommuner, det er jo således, at konstruktionen Udvikling Fyn, som Nyborg jo har valgt at tilslutte sig, den skal jo godkendes, og vedtægterne skal godkendes inden den 31.12., fordi det træder kraft den 1.1. Og da materialet er kommet så sent frem, at det ikke er muligt at kunne få det ind i dagsordenen her, så indkaldes der til ekstraordinært økonomiudvalgsmøde mandag den 19., altså på næste mandag kl. 16.15, og byrådsmøde kl. 17, med det ene punkt på dagsordenen. I skal nok få en mail-invitation ud, men nu har I mulighed for at lægge det ind i jeres kalender. Det var, hvad jeg havde under meddelelser på den åbne del. Jeg skal høre, om der er nogen fra byrådet, der har nogle meddelelser på den åbne del. Ellers så vil jeg ønske tilhørende en god jul, hvis vi ikke ses inden. Og så fortsætter vi lige om lidt med den lukkede dagsorden.